Elefanten Jumbo er havens stolthed. Den ankom til zoo i 1919 fra et tysk cirkus og blev med årene kendt som Europas største og smukkeste indiske elefant. Det er i dag svært at forstå, at publikum måtte fodre elefanten med kiks og gammelt brød. Inspektør Reventlow giver Jumbo en godbid. I den østlige elefantgård holder Tempo og Toto til. Den afrikanske elefant Tempo kom i 1936, knap 3 år gammel. For at give ham selskab, anskaffedes året efter den jævnaldrende indiske hundelefant Toto.